Hej alle sammen, og velkommen til episode nummer 21 af mit FIFA EM. Jeg kunne se på jeres kommentarer sidste gang, at de fleste, der var faktisk en del, der svarede den gang, det sætter jeg stor pris på, det var fedt, at jeg går ned og giver jeres mening til kende nede under videoen. Det var dejligt at se, fordi de fleste faktisk sagde, at jeg helst kunne trække en spiller fra det første lag, og det var også det, jeg regnede med, de fleste ville sige. Så vi gør simpelthen begge ting, så jeg håber, vi får mulighed for det hele. Først trækker vi en spiller, og så spiller jeg nogle kampe, og ser, om jeg kan tjene 10 point nok til at starte en helt ny turnering. Men lad os starte med at trække den spiller, de 10 point vi har. Vi bruger 9 af dem på at trække ind for det første lag. Har 1 point tilbage, og så skal vi ellers bare i gang. Så vi tager tallet om 1 og 6, trykker en gang for nummer 4. Nummer 4 for det første lag er Frankrig, så er en spiller fra Frankrig. Så Frankrig har 53 spillere, så jeg trykker tallet om 1 og 53 for nummer 29. Skynder os ind og se, om vi kan finde ud af, om det er. Nummer 29 er Medic Laporte, så det er en fransk central back fra den spanske liga. Og så heldig som vi kan være, så tror jeg faktisk bare, at vi bruger det hold, der står her, for der linker han lige præcis sammen, som jeg håbede på, at han kunne komme til at gøre. Han er her, 73 hurtighed, 86 i forsvar, en udmærket forsvarsspiller, forholdsvis høj også, men han linker det her hold fint sammen. Linker over til Clichy, og samtidig har vi lidt La Liga, spansk og tyrkisk, og så har vi La Liga, fransk, etter. Så det hele går sådan op på nogenlunde måde for 72 i holdånd og 83 vurdering. Lad os bare skynde os ind i den første kamp, men selvfølgelig er en single kamp, så vi kan skaffe nok point til at starte en turnering. Inden for kort tid i hvert fald. Og så glæder jeg til mit FIFA. Fedt, jeg starter bare lige forfra. Så til den første kamp i dag med det nye hold, møder vi det her. Det er fransk, noget af det. Okay, det er virkelig blandet. Det ligner bare nogle tilfældige bronzespillere, og så er det Piatti. Hvad hedder han? Nå, Vela kan ikke. Hvad hedder han nemlig? Bouvé, sådan noget, den retning. Claudio Bravo og Mobiretta i forsvaret. Tilfældigt hold, ikke så meget hold on, ikke så meget vurdering. Ball-roll. Kropsfinder, ball-roll. Kropsfinder. Spin. Nej, den går ikke efter den. Læg den af. Øsja Kup skyder. Rammer overlæggeren, samler den ikke op. Øsja Kup sender i dybden. Oh. Spil ind, Paco. Så er der en 1-0 efter kun 7 minutter. Det burde også være en kamp, der vinder rimelig sikkert. Men man ved selvfølgelig aldrig, hvordan ens modstander spiller, men indtil videre ham her ikke noget at prale af i hvert fald. Forsvaret midtbane er tvivlsomt. Skal han virkelig score? Stop. Jeg skulle gerne have clean sheet den her kamp, du spørger mig. Det hjælper altså mig ikke, jeg giver den væk. Så får man ikke så forfærdeligt mange clean sheets til det spiller. Hvad? Shit, den lå godt til Piatti. Har vi edit? Det har vi sgu. What en start fra anden side af. Wow, altså det kunne nylig have på højre bakke, som er nok en af de hurtigste bakke, jeg overhovedet har. Jeg ved ikke lige, hvorfor løber han. Han når den bare ikke. Jeg troede han ikke, den skulle blive farlig. Piatti er selvfølgelig også hurtigt, men... Au, nå, edit efter sådan ingen tid. 22 minutter spillet. Modric. Op i feltet. Laporte. Nej! Åh, vi har fået et debutmål til vores centrale bakke. Og dybden til Modric. Som vel kan løbe fra dem, altså. Rundt op, hit til. Den bliver jo clearet, det er 100. Han var ved den, men det der med rent faktisk at gå efter nu, hvorfor skulle man da også gøre det? Bernardo ruller hele hans hold. Hvorfor er der ikke noget der? Straffespark, ja tak. Så skal nok også, at han går mastermanden. Isco tager den bare med det samme, lægger den kort derop. Fint, 2-1. Det der trækker rundt om, skyder kort hjørne, 3-1. Så er der ude for feltet. Det skal jeg huske, jeg glemmer det sikkert, nu når jeg siger det. Men i hvert fald 3-1 langskudsmål. Var det ikke ude? Træk ud i banen. Skyder. Der. Jo, ude for feltet. Øsja Kup er stedet. Amobidetta. Der er Nell, måske. Ind i banen. Eller. Så der. Der. 4-1. Ikke ligesom et godt mål, men den skal bare køres i bunden. Jeg skal have alle de mål, jeg kan få. Og indtil videre har jeg fået 4 slagsen inden for den første halvleg. Og hvad der ligner et rage quit. Jep, lige en halvøj en rage quit. Vi har et langt skud, og ellers har vi nogle helt normale mål. Og den kamp giver mig 9 point. Jeg har 1 point tilbage fra lige før, da vi trækker en spiller, hvilket faktisk lander os igen på 10 point og nok til at starte en ny turnering. Så alle får det, de gerne vil se inden for ret kort tid i den her episode. Vi har trukket en ny spiller for det første lag. Nu starter vi en turnering og håber om at vinde den. Se om vi kan trække endnu flere fede spillere. Og jeg tænker nu, når vi hopper ind i turneringen, så kan det næsten ikke passe meget bedre, end vi bruger et af de hold, som gerne skulle give mig en sejr. Det er sådan det nostalgiske hold for den her serie. Det er Dermich igen. 18 kampe, 15 mål. Holby, 19 kampe, 16 mål, 4 assist. Så de to Bundesliga-spillere, der gjorde så meget godt for mig i starten af serien. Udover det, Bundesliga venstre side, Premier League-fransk uden højre side. Ben Arfa spiller også den her kamp, ligesom han spillede den, vi spillede lige før. Og han har en trøje fra en turnering. Det skal nok blive spændende. Han har vundet en turnering tidligere, og hvad?
Neymar, Suarez, Messi, MSN om foran. Så er der lige noget Boateng, Vidal og Alaba, så er der lidt holdt op. Ja, det er stærkt 12-86 rated, og de tre offensive spillere fra Barcelona kunne man dække meget mere med en knap. Messi i dybden, prøv at sweat den, glem det. Det gider jeg ikke finde mig i. Jeg får et målspark. Klein er fri. Og Klein går John. Nej, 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 skyd. Nej, den ligger den over. For pokker der, det er hulpinder nøgen foran. Ind i banen. Du skal jo følge med, hvis du vil. Oj, du skal da ikke bare gå til min ben. Hvad er det for noget? Ben Arfa runder alle. Så en mål. Jeg tror, vi kalder det et skældgål, bare fordi han blev runder sat for vanvittigt hårdt. Der glider han i, man kan ikke nå den. Whip rundt om ham, og smadrer den op i hjørnet. Shit, den kan man ikke sidde bedre. Götze. Bordul. Götze. Kort hjørne. Götze. Vanvittigt lavet. Ikke så meget skiller over det, der er et enkelt bordul, eller nogle fine små sådan retningsskift, men at han sparker den ind derfra, det går nok fint. Kan få den igen, der går ind om ham med bordul, og så bare vælger bare at tage skuddet, fordi jeg prøver at tænke ham ud. Og Götze scorer til 2-0. Åh, får den til Messi nu? Nej, Suarez er den der. På kanten, hold op. Det var også en mulighed. Slår indlægget. Kan han virkelig vinde den? Ej, hvad laver mit hold? Jeg tror nærmest, det går ned som et selvmål. Eller måske får vi det aldrig noget i faktisk. Jeg er færdig, at han scorer. Det er egentlig okay at spille, men jeg burde bare have klæret den. Jeg synes da ikke, der var nogen grund til, at det skulle blive så farligt. Hvor pokker skal du hen? Så røg Giroud igen, var. 2-2, yep. Jamen det er færdig, det er nogle færdig mål. Det var Giroud, der er elendig. Han skulle lægge et hovedsted op. Og den her gang skulle han rent faktisk dække en mand op, og Suarez slipper lige igennem ham. Kæmpe frispark, hvis du vil lade gå efter den. Ben Arfa. Ben Arfa. 3-2. Ben Arfa er sindssyg. Fedt mål. Heller ikke skældet. Det er stadig kun ball roll, så små fine træk. Men jeg tager stadig gerne med, inden han glider. Ball roll. Finesse ned i hjørnet. 3-2. Og vi får den igen. Og væk. Og færdig. Vinder kampen. 3-2, jeg synes ikke, det var fortjent nok. Og jeg fik heller selvfølgelig det første mål for et skillgål af Ben Arfa, der var der, der scorede det første. En gang fine finder, de andre to mål var faktisk også okay, men det første var lige en tand bedre, må man sige. Og Ben Arfa får også kampen spiller, så det får vi også en 3-2 sejr. Lad os se, hvad de kan skrabe sammen med point. Og hvis jeg ikke til hele fejl, må det give mig 5 point for skillgål og vinder ved et mål og en sejr. Jeg kan ikke se, hvad der skulle være tilbage. Kampen spiller, så jeg har 5 point. Og vi skal gå videre til næste runde i koppen, og hvis jeg vinder den, så får jeg 10 ekstra point for at nå til semifinalen, så det vil jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne. Og med muligheden for at sikre mig en semifinale plads, så stiller vi med Premier League holdet, som jeg har stillet med så mange gange. Det ser godt ud, det plejer at gøre det godt. Martial og Lukaku er normalt to fornuftige angriber i hvert fald. Så den tredje kamp i dag må det blive, og det er næste runde i koppen, vi møder Premier League hold. Spiller med mit eget Premier League hold, det er Benteke, Rooney, Eriksen, Lamela, Navas, Endler, Baines, Jones, Terry, Klein og Joe Hart i mål. Sådan en standard Premier League hold, uden sådan de værste måske. Og det er John Terry. For det er bare sådan et bittert at se på sådan. Hvad? Offside? Benteke? Ikke offside på Benteke. Men til gengæld også en forfærdelig afslutning med venstrebenet. Rooney. Og Kevin. Kevin, langskud. Jeg troede den gik ind. Tæt på. Fornuftigt spillet, fornuftigt driblet, okay skud. Martial, der er virkelig meget plads. Ned i banen, kort hjørne, blokeret. Det er imponerende nok i forhold til, at han faktisk går på den og følger med en af, så tænker jeg, så dækker han vel det lange hjørne. Det gjorde han så ikke. Fair nok, Ramsey med hjørnet, hovedet. Det var farligt alligevel, Martial. Min bak er bare skredet for længst. Christian Eriksen sætter mig, skyder. Alternativ redning, men okay, den går da ikke ind. Så det er ikke sådan det dummeste, den nogensinde har set. Martial, Lukaku prøver lidt med, løber lidt ind i folk. Ud til Martial alligevel. Tager det kort hjørne, reddet, samler den op og sparker den ind til målmanden. Bare lige, hvis han nu synes, han skulle have bolden. Hvorfor kan jeg ikke score? Og igen De Bruyne. Du kan simpelthen ikke ramme mål. Han skal gå ned til at aflevere ham i stedet for at skyde. Shit, hvor sparker han dårligt lige nu. Det er da helt vildt. Og videre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal gøre. Men det der bliver et mål til gengæld. Det er den dummeste kamp i verdenshistorien. Hvad foregår der? Prøv at se. Så spiller jeg på tværs. Dumt. Så rammer han hans egen mand. Jeg får fat i den, sparker den over Joe Hart og borgerlægger den ned i målet.
Ball roll. Tilbage i banen. Ball roll. Til skud, hvis jeg kunne få fat i bolden. Martial ud i banen. Skud. Hvad er det for nogle skud, de sætter langt over mål? Jeg ved ikke, om Joe Hart tager den der. Den er ikke på vej ind. Nej. Nej, Rooney. Åh, at han tager det skud der, det går nok dumt. Nu er der driblet et skridt længere og kommet dobbelt så fri. Nå, han giver den til Lukaku, og vi har vel et 2-0 mål, det har vi. Tilfældigt den gang, han formår ikke at clear den med Phil Jones. Jeg tager den bare, tænker hvorfor ikke prøve at score. Jeg ved, han kommer til at prøve at vende der, det, han er ikke sådan... Det ved jeg ikke, han virker bare ikke rigtig til sådan, han spiller meget satset. Den ligger også fremragende, men jeg ved med, at jeg får mig at brænde den alligevel. Eller hvad? Kort? Ja, det gør jeg. Jeg ved ikke hvorfor, men han går bare ikke ud med hans målmand. Det er sådan helt absurd at se på. Skyder rammer ikke mål, vi er færdige 2-0. En mand kan spille så defensivt, selvom han er bagud, og så kedeligt. Det er bare sådan, hvorfor ikke prøve at spille fremad? Jeg vinder kampen, det skader også. Det er ikke fordi, han skaber nogle chancer. Det er ikke sådan det. Lukaku får 2-0. Og så for den kamp får jeg 6 point. Jeg har 5 i forvejen, det giver 11 point. Men det er så også sådan, når jeg når til semifinalen i den her cup, så bliver jeg givet 10 ekstra point, som jeg har lavet reglerne. Så i stedet for 11 point, så har jeg rent faktisk 21 point, som er ret mange point. Og med dem tror jeg bare, jeg gør det. Jeg trækker 2 spillere fra det øverste lag. Det bruger 18. Så har jeg 3 tilbage, inden vi går ind i den sidste kamp for dag, som er semifinalen af den her cup. Så vi trækker 2 spillere fra det første lag. Jeg bruger 18 point. Jeg har 3 point tilbage. Den første, vi trækker, trykker en gang for nummer 1. Nummer 1 er England. Og England har 41 spillere. Så jeg taler dem 1 af 41. Vi trykker for nummer 33. Nummer 33 er Ashley Young. Så det er endnu en sådan kantspiller, vil sige sådan fra United. Så ja, det er ikke fordi, jeg ikke bruger kanter på det hold, men han kan godt få en central midtbaneplads i stedet for en Lallana for eksempel. Det er ikke fordi Young er forfærdeligt meget bedre eller dårligere for den sags skyld. Og vi trækker en gang til for det første lag, jeg trykker en gang for nummer 2. Nummer 2, det er Spanien. Og Spanien har 49 spillere, tal nummer 1 og 49 giver mig 28. Skynder mig ind. 28 er Iniesta. Damn, ikke dårligt. Så det her det holder til den sidste kamp, der minder ret meget om det hold, vi stillede i den første kamp i dag, som gik ret fint. Det er bare lige flettet ind med Young og Iniesta på hver sin kant. Det er en central midtbane, men en bred ind af slagsen. Så er der lidt fransk link her foran, og vi har fået Busquets ind på den defensive for at give alle de spanske Barcelona og Real Madrid-spillere fuld chemistry. Så det ser ret godt ud, 86 hold og en 84 vurdering. Tror godt, vi kan vinde en kamp med det her. Men det er også semifinalen, så en sejr vil også betyde en hel del, vil jeg sige. Så til den sidste kamp i dag, semifinalen, møder et Premier League hold. Sturridge, Pedro, Jesus Navas, Eriksen, Ramsey her der, og et udmærket forsvar også med Sarko og Fatongen i midterforsvaret på check i mål. 82 rated, 100 chemistry, 4-3-3. Det er det mest typiske Premier League hold, du næsten kan møde. Jeg skal godt flytte muren, det gør mig ikke noget. Eriksen frisparket er stadig over. Andet frispark, han har på et lille kvarter. Det er sådan cirka det, han kommer frem til indtil videre. Busquets henter den. Bolo ind i banen. Kort hjørne. Nå, du går da mindst sparke ordentligt. Endnu en gang. Rammer heller ikke mål. Det er nu hans tredje forsøg for en god afstand. Han har endnu ikke rammet mål. Griezmann pælder den fra ham. Langt træk ind i feltet. Isco. Hvad var det der? Der var der ikke engang sejt på den sidste. Jo, der er måske faktisk lidt. Jo, det er det. Det er det frisbark, han tager. Nej, imponerende. Ja, okay, hvis den går ind, den rammer faktisk stolpen. Hold da op. Det havde været et flot mål. Ja, der her det er der især. Nej, det var ikke til. Martial. Kæmpe straffespark. Det er det ikke dømt. Isco, nej ikke Isco, undskyld, Iniesta. Jeg sidder og vifter med armen i stedet for at sparke lige til at starte med. Hvordan var der ikke straffe? Kan vi få den igen? Der. Og det er ikke straffe, jeg er glad for, at Iniesta sparker den ind. For det var jo det klammeste gang glidende tackling, der ikke gav straffe. Det var to glidende tacklinger, sådan på kroppen. Han bare løb igennem. Eriksen samler op, skyder. Ikke score. Tæt på. Færdig. Vinder 1-0. Semifinalen vundet. Det betyder en finale næste episode, som nok er sidste episode af serien, inden FIFA 17 kommer ud. Så er det ligesom over, kan man sige. Iniesta får kampen spiller for hans ene mål. Nu skal jeg være sikker på en ting. Jeg får selvfølgelig kampen spiller i clean sheet, en sejr på 1-0. Men var det ude for feltet? Jeg kan lige finde målet. Altså først og fremmest, der er et gigantisk straffespark. Hvor skyder jeg? Jo, vi tager den. Langt skud. Og det giver mig 7 point for den her. Jeg har 3 i forvejen. Det giver lige præcis 10. Hvilket betyder, at vi kan trække ind fra det første lag.
Jeg gør det sådan, vi gemmer det træk til næste episode, som er sidste episode, det er næsten godt love for. Fordi at når den her video kommer ud, så har det været sådan noget den 2. september, og så næste kommer ud. Det er sådan en gang sådan midt i september, lige inden demoen kommer ud sandsynligvis. Så der spiller vi finalen og ser, om vi kan slutte af på en sejr i det her. Så trækker vi den her spiller, inden vi spiller finalen, men det bliver først i næste episode. Men ja, tak fordi du med. Skal du smide like på videoen, hvis du stadig godt kan lide serien. Det er fedt, at I stadig godt kan lide den, og mange gav deres mening til kende sidste gang, for trækken spiller og starte en turnering. Begge dele skete. Der blev trukket mange spillere, der blev spillet en ny turnering. Den afgøres næste gang. Husk endelig at gå ned og smide like, hvis du kan lide videoen. Husk endelig at lade sig abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det, for at følge med i de serier, der kører på kanalen. Og så ses vi i næste video.